Er der nogen, der tager billeder af det der? Ja, tro på det. I kan 3, 2, 1, start. 3, 2, 1, nu! Man må ikke bare fingrene. Det faldt af i hvert fald. Kan du ikke lige få Emma væk fra? Man skal dykke til næste gang. Man skal det hele dag. Sådan. Emma, sæt dig. Emma, sæt dig. Emma, sæt dig. Løbe, man må ikke bruge hænderne. Hvad er det for noget? Du kan godt tage flere støtter. Ja, det går det, men det er ikke til at finde ud af. Du kan godt køre det sidste.